Hej allesammen, det er Francesco her. Nu i dag her, der vil jeg vise jer, hvordan I laver en hjemmelavet ringetone. Hjemmelavet, ja, en custom-made ringtone til jeres iPhone. Og jeg vil vise jer en gratis måde, I kan gøre det på ved hjælp af iTunes. Og det er den her guide her, den går ud fra Windows af. Jeg har lavet en guide tidligere, som er ud fra Mac. Men så er der så mange, der har skrevet til mig, at de gerne vil have den til Windows, så her kommer den altså. Som I kan se her, så har jeg oprettet på mit skrivebord, der er oprettet en mappe, der hedder ringetoner. I behøver ikke lave sådan en mappe, men jeg har bare valgt at lave den. Den går I lige ind i. Ellers hvis det er, at I ikke har den mappe, så kan I bare gå ind i en eller anden dokumentmappe, fordi vi skal lige gøre noget klart først. Og det er, at når vi er inde i mappen her, så skal I lige trykke på jeres alt-knap, så I får den her menu frem heroppe. Nu er mit godt nok på engelsk, men ikke bare. Jeg skal nok fortælle jer, hvad det er på dansk. Gå ind her i Tools, og så går I ind i mappeindstillinger, Folder Options. Og så kommer I det her vindue frem, så skal I vælge View. Så det er sådan set det samme på dansk. Og så skal I finde den, der hedder her. Hide extensions for known file types. Skjul filtype navne for kendte filtyper. Eller noget i den stil. Den skal I finde. Og den skal I sørge for, at der ikke er markeret noget flueben i. Og så vælger I Apply. OK. Og så er vi faktisk klar til at starte. Så vi går ind i iTunes. Og ind i iTunes, der skal vi også lige gøre noget andet klart her. Så vi går ind her oppe øverst i Rediger. Og så vælger vi Indstillinger. Så går vi ind i her, Import Indstillinger. Og så sørger vi for, at det ser sådan her ud. Importere med AAC-kodning. Og her der kan I vælge, hvilken kvalitet I vil have. Jeg bruger iTunes Plus. Det passer meget godt. OK. Det vi så gør her, det er, at vi tager en sang. For eksempel den her. Den kunne jeg godt tænke mig at have som ringtone. Så det jeg så gør, det er, at vi højreklikker på den. Og så vælger vi Vis Info. Og så går vi herhen i skal vi se, i valg. Og så hernede, der skal I markere en starttid og sluttid. Og den starttid og sluttid, der må maks være 40 sekunder imellem. Altså tidsintervallet her. Så hvis jeg nu bare gør det let her, og så bare siger 40 sekunder fra starten af, så skulle det se sådan her ud. Men selvfølgelig, hvis der er et stykke sådan inden i sangen, som I godt kan lide, så skriver I jo bare, hvad tid det starter. Og så kan I bare tælle 40 sekunder fremad. Og det er vigtigt, at det er maks 40 sekunder, I kan bruge, fordi det er sådan en... Det er det, Apple har valgt, at det skal være på iPhone. Tidligere har det været 30 sekunder, men nu er det blevet til 40 sekunder. Så det gør I sådan her. Så vælger I OK. Og nu når I afspiller den, så vil I faktisk lægge mærke til, at når det er, der er gået 40 sekunder, så slukker den. Så stopper den, og så skifter den. Så det skal I bare lige huske, når det er, I er færdig med at lave ringetone. Så skal jeg lige gå ind her igen, og så i valg, og så skal jeg lige slå den derfra. For ellers så hver gang jeg afspiller jeres sang, så vil den stoppe. Det vi så gør, det er, at vi højreklikker på den, og så siger vi opret AAC-version. Sådan der. Så har vi den dernede. Den er fylder 40 sekunder. Det vi så skal gøre, det er, at vi tager den og trækker den ud på skrivebordet. Enten på skrivebordet, eller også kan I trække den ind i min mappe, som jeg har gjort her.
Sådan der. Nu går jeg ind i mappen. Og nu kan jeg se, at den har den her filtype endelse M4A. Og den vil, det står for MP4 Audio. Det vi gerne vil ændre den til, det er, at vi vil gerne ændre den. Det er, at vi vil ændre den til M4R i stedet for. For det står for ringtone. Så det I kan gøre, det er, at I kan højreklikke på den, og så kan I sige omdøb. Eller her på engelsk, der hedder den rename. Og så går I lige hen her, sletter ad, og sætter et R ind. Så vil den spørge, om I vil ændre filendelsen, og det siger I bare ja til. Så er den ændret. Vi prøver at lave den lidt mindre her. Sådan her. Når den så er ændret, så skal I faktisk bare, fordi det er så smart med iTunes, så kan I bare trække den ind igen. Sådan der. Den er allerede blevet overført. Hvis I så går herhen i ringtoner, så kan I se, at så står den der. Og mere er der altså ikke i det. Så kan I selvfølgelig slette den her. Den kan I slette den på 40 sekunder. Den følger vi lige der. Og den her, der husker vi lige, gå herind i valg og slå den her fra. Og faktisk, så kan I også slette jeres fil, den som er herude. Fordi at den bliver automatisk kopieret ind i iTunes. Så den sletter vi også. Sådan der. Og det er så, hvordan I laver en ringtone til jeres iPhone. Det I så skal gøre bagefter, det er bare at tilslutte den, som I plejer, til jeres iTunes. Og så når det kommer frem her, så vælger I at ringetoner og synkronisere. Så synkroniserer I bare jeres ringtoner sammen med det. Og det er sådan set sådan, I gør. Hvis I har nogle forslag til andre videoer, så er I meget velkommen til at skrive ind til mig på min YouTube-profil, FrancescoRazza04. Eller også kan I sende mig en besked ind på Twitter. Og min Twitter-account, den hedder Francesco Ratta. Og ja, som sagt, I kan bare sende, hvad end I har lyst til, og så skal jeg nok se, om jeg kan få lavet en video til det. Ha' det rigtig godt, og vi ses næste gang. Hej!